Jeg tænkte lige at høre de der to nye singler fra DJ Khaled og Drake. Jeg tror også, hvis nok Drake har album på vej. Han har teaset lidt inde på Instagram med nogle lidt kryptiske ting og sådan noget. Så jeg håber lidt på, at der kommer album lige lidt. Men vi har to nye singler her. Den ene hedder Popstar, og den anden hedder Grease. Jeg starter med Popstar. Jeg har ikke, altså jeg vil sige, jeg har ikke sindssygt høje forventninger, fordi vi selvfølgelig lige har fået det ret jammerlige mixtape fra... eller ja, hvad var det? Jo, var det en mixtape? Hvad var det, det hed overhovedet? Det der den sidste Drake mixtape. Dark Lane Demo Tape selvfølgelig. Som var rimelig op ad bak meget af tiden. Jeg har lavet en hel video på det inde på kanalen, som I kunne se nu, hvis I ikke allerede har gjort det. Og DJ Khaled har aldrig haft en stor fidus for. Altså, han er klar at lave hits, men det er jo ikke dem alle sammen, som er lige høj kvalitet, vil jeg sige. Så lad os prøve at høre engang, hvad de to kan finde på sammen. Måske er det sjovt og underholdende, og måske er det et kæmpe hit. Det er det sikkert ikke. Men lad os prøve at høre den første sang her, den der hedder Popstar. Bitches, we the best music. Bitches calling my phone like I'm locked up nonstop. From the plane to the fucking helicopter, yo. Bitches calling my phone like I'm locked up nonstop. From the plane to the fucking helicopter, yo. Cops pulling up like I'm giving drugs. Nah. I'm a pop star, not a doctor. Yeah, last year I kept it on the tuck, ayy. 2020, I came to fuck it up, yeah. I want a long life, a legendary one. I want a quick death and an easy one. Look, Ariana, Selena, my visa. It can take as many charges as it needs to, my girl. That shit platinum just like all of my releases, my girl. Bitches calling my phone like I'm locked up nonstop. From the plane to the fucking helicopter, yeah. Cops pulling up like I'm giving drugs, nah. I'm a pop star, not a doctor. So I blocked up, busy at the crib, cooking salmon with the lobster. If we talking joints, it's just me and David Foster. Man, how the fuck? 2, 4, 6, 8 watches factory, so they appreciate. Crown in my hand, and I'm really playing keep awake. Cops pulling up like I'm giving drugs. Nah. I'm a pop star, not a doctor. Bitches calling my phone like I'm locked up nonstop. From the plane to the fucking helicopter. Okay. Just come in, look at my doctor. Det synes jeg var en faktisk meget solid sang, den der. Jeg kunne rigtig godt lide Drake's sådan lidt mere blæreres attitude her, hvor han bare snakker om, hvor mange damer der er i hans DM's, hvilket jo, altså, tænker jeg, er en meget reel ting. Og jeg kunne rigtig godt lide omkødet der, hvor han siger, cops pulling up like I'm giving drugs out. Nah, I'm a popstar, not a doctor. Og det lød vildt catchy, han gjorde. Han har sådan lidt en anderledes måde at rappe på i omkødet der, som jeg ikke har hørt om rap på den måde før. Det var... lidt mere lavmalt, sådan lidt mere sådan lidt slick i det, sådan lidt sådan, ja, det synes jeg er en meget sådan sjov, lidt ny måde, han leverede det omkring på der. Og versen var også rimelig tight, altså jeg synes, det var meget solid sang, den her. Man kan sige, instrumentalen er ikke det mest opfindsomme nogensinde. Meget sådan standard Drake trap produktion her, hvor at vi har nogle simple trap trumrytmer og noget sådan noget, et eller andet. Et eller andet form for synth eller key eller sådan noget, der ligger og kører sådan repetitivt i baggrunden, men det er nogle gange de sådan simple formularer, som jeg synes, at Drake han er rigtig god til at ligesom eksekvere på en god popsang her, eller en god rapsang er det så, og han siger selv, han er en popstar, hvilket man godt kan lide, fordi at, det må man jo sige, han er. Han er ikke sådan, nej, jeg er en rapper, du ved. Han owner den der popstjerne-status, som han har, ikke? Så det var meget cool. Fedt, mand. Lad os prøve det næste. Den hedder Grease. We the best music. Yeah. Come with me, leave all of your things, yeah. You can stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come with me, fly you out the grief. Full speed, so volley Paris. Dipping through the sand in a Jeep. All because of what I did on Beats, baby. Life sweet, baby. I stop, baby. OZ had to bounce, yeah. Come with me, leave all of your things, yeah. You can stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come with me, fly you out the grief. Full speed, so volley Paris. Rolls Royce, baby, in hidden hills. Bags full of $100 bills. Jogging past your wife and she get chills. Ooh wee, baby, ooh. Come with me, leave all of your things, yeah. You can stop at Gucci, stop at Louis V, yeah. Come with me, fly you out the grief. Never falling, why you making problems? I've been silent, why you making problems? I was trying to play it right.
I was trying to treat you nice. Funny I had to stop. Okay. Den her sang var lidt mindre begejstret for, vil jeg sige. Og det er meget gammel Drake's sådan sang her, som har sådan en chipmunk-effekt på hans vokal, som jeg ikke synes rigtig gjorde noget godt for ham, faktisk. Og så har vi nogle lidt akavede lyrics omkvæd, hvor han sådan synger lidt på fransk, hvilket jeg ikke kan se rigtig fidusen i. Det var en lille smule tårkrummende, vil jeg sige. Og sådan lidt en lidt kedelig sang her om et forhold, hvor han lover hende alt muligt luksus. At de flyver hen over Paris og til Grækenland i stedet for. Jeg ved ikke lige, hvilken signifikans Grækenland har frem for Paris, hvor der jo bare er mere Middelhav. Men det virker bare lidt random. I don't know. Det var mest den der, jeg vil klart sige, den der Chipmunk der var ikke så, gjorde ikke så meget for mig. Det var lidt irriterende. Men jeg kunne forestille mig, at den her ville være det store hit af de to. Ja, fordi den er væsentligt mere poppet i det. Og fordi at det er sådan et sunget rap, ikke? Af Drake, som plejer at være hans sådan største hits. Ja, og det er også bare sådan endnu en af de der forholdssange, ikke? Altså relationship songs her, som Drake laver, hvor at, det er sådan lidt tørt. Der er ikke de store følelser i det her heller, vel? Eller sådan, det er heller ikke sådan dramatisk eller noget. Det er bare sådan lidt basic, kedeligt, vil jeg sige. Men jeg ved ikke, ja. Men jeg ved ikke, hvad tænker I om den her Grease-sang? Og hvad tænker I om Popstar, når man hører om det? Har Drake ikke lavet en sang, der hedder Popstar før, egentlig? Nå, Popstyle. Okay, nå. Men jeg kunne bare godt lide Popstar, ikke så godt lide Grease. Det er lidt mine tanker. Hvad tænker I om de her to nye singler her? Kunne I lide dem, eller kunne I ikke lide dem? Og hvorfor? Lad mig høre om jeres tanker og kontroversielle hot takes nede i kommentarfeltet. Og hvis I kunne lide videoen, kan jeg eventuelt lige efterlade en like. Og hvis I ikke kunne lide videoen, kan jeg efterlade en dislike. Sådan er det. God weekend. Vi ses lige om lidt igen. Adios.